Det, der er det lidt særlige ved lige præcis den her, det her arrangement, det er, at der er veteraner med. Og en af dem, dem står jeg med lige nu, det er dig, Max Roe. Du er selv her fra Odense. Hvordan oplevede du, du frihedsbudskabet den 4. maj? Ja, efter vi har hørt frihedsbudskabet over den engelske radio, blev jeg kort efter ringet op af min tidligere gruppefører, nu halvdelingsfører, som sagde, at vi skulle møde på vores mødested. Vores mødested lå i Jens Mansonsgade nummer 32, hvor vi tidligere havde fået våbeninstruktioner og også haft skydeøvelser. Vi mødtes så der ved 9:30-tiden. Kl. 10 fik vi udleveret armbind og våben, og kl. 11 fik vi besked om, at vi skulle stige ud til Albanebryggeriet, hvor vores kompagni skulle samles. Så min gruppefører og jeg, vi cyklede derud, og jeg havde standgun liggende på styret af cyklen og kom derud. Og der sad vi så resten af natten. Og nu er det jo 71 år siden, og den her dag, den bliver stadig mindet. Hvorfor er det så vigtigt at blive ved med at mindes? Det vigtigste for enhver er frihed. Der findes intet, der er vigtigere end vores og Danmarks frihed. Hvad betyder det for dig som veteran, at I bliver mindet, altså at I bliver husket på den her måde? Det betyder ikke noget for os, at vi bliver mindet. Det er ikke os, der skal mindes. Det er friheden, og det er vores faldne kammerater, der skal mindes. Hvorfor du siger, at frihed det er det allervigtigste for Danmark og for mennesker? Hvorfor siger du det? Der findes intet uden frihed. Uden frihed har vi ingenting. Så er der ingen. Uden frihed er der ingen velfærd. Og netop den frihed, som Max Roe han taler om her, den skal de altså over og hylde og minde senere, når de går over mod Assistenskirkegården her inden så længe og lægger blomster ved flyvergravene. I dag